like. Det ligner jo pakken. Ja, pakken. Oh my god, hvad laver alle? Dude, hvad fuck laver alle? Du kan jo se, du kan jo se fucking, at jeg... Det er fucking ved, du lukker der. Altså sygt, jeg var kommet hjem til dig. Slå mig ihjel. Ja, fuldstændig. Jeg har bustet nut i den. I hvad? Jeg siger nævelejsen. Det er lige så på os.